Hej, mit navn er Peter Sjøgren fra Volvo Entreprenørmaskiner. Jeg har fået glæden af at præsentere Volvos nye T-model gravemaskine i dag. Vi starter med en præsentation af maskinens undervogn. Undervognen den har 8 underruller og 2 overruller. Den har et hydraulisk system til at spænde båndene op, som foregår ved smøreffekt, som på de fleste andre maskiner. Køregearet er automatisk, har automatisk op- og nedgearing. Det vil sige, at når maskinen den møder modstand, så giver den automatisk ned til det lave gear. Man kan også vælge at låse den i det lave gear, hvis man skal læse den på blokvogne og så videre. Men ellers er der automatisk op- og nedgearing, man kører i. Det er også værd at fremhæve, at på maskinens undervogn, der er kæderne slid, fedtsmorte. Det vil sige, at der er fyldt fedt i hvert et led, og så er der tætnet, så der ikke kan komme vand og skidt og møg ind i ledet. Det giver lang livslængde på kæderne og på undervognen i det hele taget. Nu kigger vi lidt på, hvad der gemmer sig bag lågerne på maskinen, og vi starter her på den første på venstre side bag førerhuset. Og herinde der gemmer sig vores sikringsboks og relæboks, som sidder her i en højde, hvor den er til at komme til nedefra. Vandafvisende og vandtæt selvfølgelig. Vi har vores sprængdækkerholder hernede, og vi har vores luftfilter, som man også kan komme til at skifte nedefra eller renblæse fra jordhøjde af. Herinde bagved der har vi 2 computerbokser. Den nederste store af dem, det er motorens styreenhed, og den øverste, det er styreenheden for IT-systemet, altså det her efterbehandlingssystem for udstødningsgassen, som vi kommer lidt tilbage til senere. Herinde der gemmer maskinens køler sig. Der er både køleren til motoren, der er hydraulikoliekøler, og der er en ladeluftkøler. I stedet for at de er stablet ud på hinanden, som vanskeliggør og rengøring, så er de på Volvo T-modeller her stablet oven på hinanden. Og yderst der sidder der et fluenet, som tager det værste skidt af møg, inden det bliver suget ind i køleren. Og yderst der har vi kondenseren til aircon-systemet, og den kan svinges ud let for rengøring. Herinde der har vi maskinens pumperum, som er det sted, hvor hydraulikpumperne er placeret, som jo er hjertet, kan man sige, eller starten på hele hydrauliksystemet. Det er her, al kraften den bliver genereret til de øvrige funktioner på maskinen. Som man ser, så er det et pænt og nydeligt pumperum. Der er ikke alt for mange slanger og ledninger på kryds og på tværs. Og vi har en masse filtre herinde. Og det er fordi, at alle maskinens filtre, når det kan lade sig gøre, er ført ned til ståhøjde, så man har mulighed for at servicere maskinen, uden at skulle klatre alt for meget rundt på den. Vi kunne godt lige gå filtrene igennem, så vi har styr på, hvad der er hvad. Hernede der har vi motorens oliefilter, som er ført frem og er let at komme til hernede fra. Her der har vi hydrauliksystemets lækoliefilter, som er det filter, der aftager den lækolie, der kommer fra pumper, fra køremotor og fra svingemotor på maskinen. Lækolien den har det formål, at den skal smøre komponenterne, og den skal sørge for, at der er en vis køling på komponenterne. Vi er ikke interesseret i at få noget olie retur til vores tank, uden at det har været igennem et filter først. Så derfor så har vi vores lækoliefilter, som er placeret heroppe. På den her side der har vi 3 filtre placeret samlet. Vi har vores serverfilter, som er det filter, der sidder til at filtrere serversystemets, altså forstyringssystemets olie. Vi har et brændstoffilter herinde bagved, som er det egentlige brændstoffilter. Og her foran, der har vi et brændstofforfilter med en integreret vandudskillerdel på. Vandudskilleren den er vigtig på de her nye maskiner, fordi vi kører med utroligt højt indsprøjtningstryk på vores injektorer. Og vand det er bandlyst i sådan et højtrykssystem, som vi kører med i dag. Så derfor så er det førerens opgave, at han skal sørge for at dræne vand ud af sit vandudskiller, som vil samle sig. Vandet vil samle sig i det her gennemsigtige glas nederst på forfilteret. Pumperne på maskinen. Det er en tandem-type, hvilket vil sige, at det er 2 separate hydraulikpumper, der er bygget sammen i én enhed. Pumperne de er trukket direkte fra motorens krumtap eller svinghjul, og det vil sige, at vi ikke har noget pumpegear imellem.
Det giver mindre vedligeholdelse, og det giver mindre effekttab, når ikke man har et pumpegear imellem. Samtidig så er pumperne blevet ændret til at være elektronisk reguleret, og det vil sige, at man ikke længere har nogen mekanisk regulator på pumperne. Regulatoren, det er den klods, man kan se herovre. I dag der er det computeren, der 100% bestemmer, hvor meget olie pumperne skal give, og hvor højt tryk de skal give. Hernede der gemmer maskinens batterier sig, og vi har en lille kasse, hvor vi kan lægge værktøj fra. Vi har maskinens tankningspumpe, som er elektrisk og som pumper 50 liter i minuttet. Tankningspumpen den har automatisk stop, hvilket vil sige, at når tanken den er fuld, så stopper pumpen af sig selv. Hvis man vælger at tanke maskinen fra egen stander, så er der også et skueglas, som viser, når tanken den er ved at være fuld, så man kan stå herude og holde øje med, hvor meget der er i tanken. Nu er vi kravlet op på maskinen, og som man kan se, så er alle arealer, hvor det er beregnet til at gå på, de er med skridsikre plader, og det er vel og mærket høj kvalitet. Det er med huller i, så man kan træde sne ned igennem osv. Det er ikke bare det her sandpapir, der er klistret på, som man ser andre steder. Her har vi maskinens hydrauliktank. I hydrauliktanken der er der to dæksler. Under det ene dæksel der gemmer sig maskinens returfilter, altså hydraulikoliens filter. Og i det andet dæksel der gemmer sig sugesil til pumperne. Hydrauliktanken på Volvos maskine den er tryksat. Man kan høre det, hvis jeg trykker her. Det er den, fordi at man bruger trykket til at tvangsfodre hydraulikpumperne, sådan så de ikke selv skal suge olien så kraftigt. For på den måde der undgår man det, der hedder kavitation, altså hvor pumperne de suger vakuum, og det er ikke godt for et hydrauliksystem. Det man skal huske, det er, at hvis man sprænger en slange eller noget andet, så skal man huske at tage trykket af tanken efterfølgende, for ellers så risikerer man, at olien den bliver ved med at rende ud. Motoren i den her model, det er, som er en Volvo EC220D, det er en Volvo D6 motor, som er en 5,7 liters motor med 156 hestekræfter. Hestekræfterne er en ting, men det som den her motor den udmærker sig ved, det er, at den har et utroligt højt drejningsmoment ved meget lave omdrejninger. Den her motor den har 730 Nm ved 1350 omdrejninger. Og det er altså sådan rundt regnet 4-5 gange mere end en normal personbil den har. Så det er temmelig meget. Motoren i de nye D-modeller, de overholder den emissionsnorm, der hedder Euro 3B-normen. For at opfylde den norm, så er man nødt til at gøre noget ved udstødningsgassen. Man er nødt til at efterbehandle. Og på de her maskiner, der har vi valgt at montere partikelfilter. Partikelfilter, det gemmer sig herovre under klappen ned gennem de gælder, man kan se her. Og sådan et partikelfilter, det skal renbrændes en gang imellem. Det kan være 1-2 gange om dagen. Den renbrænding for at brænde soden ud af filteret, den foregår ved, at der er en ekstern brænder, som man kan se hernede. Den brænder den leverer ekstra varme til udstødningsgassen, sådan at vi kommer op på en temperatur, der minder om 650 grader, lige knap 650 grader. Og den høje temperatur den brænder simpelthen alt soden ud af partikelfilteret. Systemet det kører fuldautomatisk, og det vil sige, at man får kun en information i displayet om, at regenereringen den er i gang, men man skal egentlig ikke foretage sig noget. Man har mulighed for at afbryde den, hvis det er ønskværdigt. Det kunne være, at man kørte et sted, hvor de 650 graders udstødningstemperatur det ikke var i orden, for eksempel hvis man kørte indenfor eller i let antændelige miljøer osv. Men ellers er systemet fuldstændig fuldautomatisk. Nogle har måske stusset over den lidt specielle udstødning, der er kommet på de nye modeller. Man lader lidt mening med galskaben. Den her hætte den fungerer som en venturi, hvilket vil sige, at det rigtige udstødningsrør egentlig er et mindre rør inde i det store. Men der har den funktion, at den trækker frisk luft med ud igennem ved hjælp af udstødningsgassen. Og den friske luft, den har man brug for at få lidt ventilation omkring partikelfilteret, fordi det bliver varmt. Den friske luft bliver trukket ned igennem gælderne, vi ser her rundt om partikelfilteret, og så bliver så blæst med ud igennem den her hætte af udstødningsgassen.
Når man arbejder med maskinen op i de højere omdrejningstrin, så vil man opleve, at der lyser et lille grønt ikon i displayet. Det grønne ikon det viser, at maskinens eco mode er slået til. Og det er en anordning, der gør, at man kan spare en masse brændstof, når man arbejder med maskinen. Og det gør den på en række områder, men der, hvor jeg lettest kan forklare, det er på svingfunktionen. Det er sådan, at når man laver en arbejdscyklus med sin maskine, så vil man jo benytte svingfunktionen minimum 2 gange i den her arbejdscyklus fra opgravningsstedet og tilbage til opgravningsstedet igen. På en konventionel maskine, der foregår det på den måde, at når man har taget et fuldt udslag på sit joystick, så bliver der sendt et hydraulisk signal til hydraulikpumpen om, at den skal begynde at levere olie. Og den begynder at levere fuld litermængde, for det er det, man beder om, når du har taget fuldt udslag på dit joystick. Men overdelen på maskinen, den har en accelerationstid, inden den er oppe at køre fuld hastighed. Og det vil sige, at der er et mellemrum, hvor at maskinen leverer fuld oliemængde, men svingemotoren kan ikke aftage al olien. Det betyder, at når vi når fuldt arbejdstryk, så vil der være en portion olie, der bliver blæst til tank via maskinens overtryksventil, som sidder i hovedventilblokken. Det er spild af energi, og for at undgå det her spild, så har computeren i den her maskine, den kender accelerationstiden på overdelen, og den tilpasser oliemængden fra hydraulikpumpen, sådan så at når jeg tager et fuldt udslag på mit joystick og vil svinge, så får svingmotoren kun den oliemængde, den kan aftage. Og det vil sige, at den portion, som bliver blæst til tank hver evig eneste gang, man starter en svingfunktion på den konventionelle maskine, den er skåret bort på den her maskine, og det sparer rigtig meget brændstof, når arbejdsdagen er om. Volvos førerhus, det er uden tvivl et af branchens bedste førerhus, når vi taler komfort, støj. Det har fuld klimaanlæg i, hvilket vil sige, at man bare sætter temperaturen, som man ønsker i førerhuset, så tilpasser systemet sig selv, om det skal varme eller det skal køle. Det ordner computeren selv. Der er 14 ventilationsdyser, som alle sammen kan indstilles individuelt. Det er der ingen andre i branchen, der kan præstere. Vi har lavt støjniveau. Den her maskine, den har 69 dB inde i kabinen. Betjeningsorganerne i kabinen, altså pedaler, håndtag, førersædet for den sags skyld og indstillingsmulighederne på de forskellige ting, de er også med rigtig god ergonomi for øje i Volvos førerkabine.